I har sikkert set den fine Twerf Bonneville fra 1970, jeg er blevet ude at kigge på. Den er blevet meget forelsket i. Så jeg spurgte efter et lån i min bank, og de sagde ok. Så gik jeg ud og handlede med manden, og fik den pruttet ned. Og så får jeg så besked af banken, at mit lån er afvist. hvilket gør mig rimelig bitter indeni. Og det er rimelig uprofessionelt. Så jeg vil prøve at skifte bank. Nu har jeg et møde på tirsdag med en bank, som muligvis vil låne mig pengene. Det var ikke helt skræmt i tanken. Og jeg synes, det er rimelig ærgerligt, når jeg går ud og handler med manden, at de så bagefter skal afvise lånet. Det er rimelig pinligt. Og det var ret svært at lige at bede om standby på det køb der hos ham. Men han tog det meget pænt, så jeg tror, han vil vente lidt til mig. Han ved, jeg er en god køber, en sikker køber, så jeg håber, han venter. I kan kigge ind næste uge og se, om der er noget nyt under solen. Det kan godt være, at jeg ikke har noget. Måske har jeg noget. Hvem ved? Kig ind næste uge. Hej.